kender hinanden ud af en. Vi går sammen 24 timer i døgnet, og har gjort det altid. Jamen for mig der er det jo ligesom at skrive dagbog. Ikke for meget gang. Altså, jeg kan rigtig godt lide at røre ved det simpelthen. Egentlig altid tænkt på både John og mig som kunsthåndværkere. Første gang jeg sagde om mig selv, at jeg var kunstner, det var sådan lidt, jeg skulle sådan lige tage lidt tilløb til det i virkeligheden, ikke også? Fordi det er sådan lidt, kunstner, det er sgu sådan noget udefinerligt noget, ikke? Og det kan da ikke passe, jeg er det vel. En kunstner, det er vel en, der tager sig den frihed, ikke og lader sig binde op på noget som helst andet end det, han beslutter sig for, der er vigtigt. Forskellen fra almindelige krystaller og så kvasikrystaller, det er så, at kvasikrystaller ikke gentager sig selv 100% på noget tidspunkt. Så har de et center, og fra centrum, der udbygger de sig så i skaller. De også er fuldstændig regulære og forudsigelige, men hvert lag ændrer sig en lille smule i forhold til det foregående lag. Man er faktisk nødt til at acceptere, at der er kommet en ny symmetri ind i krystalgruppen, som er på en anden måde, og det er der, vi starter med det, ikke? Lige præcis den her kvasisstruktur, det er faktisk en slags kaosstruktur. Kaos, det er jo i virkeligheden en slags orden, som vi ikke kan overskue. Vi lever i en verden, som på mange måder er meget fragmenteret og kaotisk langt hen ad vejen. Og samtidig så er vi jo også som mennesker prisgivet, at vi hver dag står op om morgenen, og solen står op, og den går ned igen. Der er utrolig mange rutiner, som vi som mennesker simpelthen ikke kan komme udenom. Det indeholder de der kvasikrystaller, samtidig med, at det også indeholder både forandringen og det kaotiske og sådan noget. Det synes jeg bare er helt vildt fascinerende, at man med sådan et lille mønsterunivers egentlig kan fortælle så meget om, hvad det egentlig vil sige at være menneske, ikke? Jeg tror, man skal have en eller anden grundlæggende dyb respekt for hinanden for at arbejde godt sammen. Man skal ligne hinanden. En lille vakuum. Sådan en lille plastik. Man måske have løst de udfordringer, man møder på forskellige måder, selvom man ligner hinanden. Så inspirerer man hinanden. Det tror jeg, det er grundstenen. Vi lavede et fælles afgangsprojekt på Designskolen i Kolding, ikke? Og fandt jo så ud af, at vi arbejder faktisk rigtig godt sammen. Altså, vi har åbenbart mange af de samme idéer om, hvad vi gerne vil udtrykke, uden at vi egentlig nogensinde har talt om det. På mange måder så supplerer vi hinanden enormt godt. Også uden at det er sådan, at der er en, der kun gør én ting, og en, der kun gør en anden ting. Så har vi hver vores områder, som ligesom er naturligt for os at byde mest ind. Noget af det, som jeg beundrede ved Vibeke, det var selvfølgelig hendes evne til at strukturere ting. Ligesom, du ved, gribe tingene logisk an. Og John, han er så enormt god til sådan noget med at brainstorme lidt på, vi må have noget inspiration, så raper han lige et bibliotek, ikke? Og så finder alle mulige ting frem, som kan give en eller anden idé om, hvor kunne det være interessant at bevæge sig henad. Og så kan vi putte det i en fælles hat, og så kan vi gå videre derfra. Ikke? Man starter med hver sit, ikke? Og så pludselig begynder man så at kommentere lidt på det, den anden sidder og laver, og den anden kan jo så vælge at tage det til sig eller ej, ikke? Og vi har også været ude for nogle gange, at den ene starter op på noget, og så tager den anden det over og ligesom fortsætter. Ja, det kan være ret grænseoverskridende for nogen, at man sådan ligesom kan finde på at arbejde videre på noget, en anden har lavet. Altså helt bogstaveligt taget, det godt. Tager næsten penslen ud af hånden. Det kan vi godt gøre nogle gange. Det kan også godt være, at det her ændrer sig gennem årene. Vi er blevet bedre til det der, og fundet ud af, at hvis tingene bliver bedre af, at man blander sig, så burde man være large nok til at kunne acceptere det, ikke?
Hvis jeg skal tænke over, hvordan vi arbejder, så vil jeg tro, at folk de tænker, hold da kæft, det er godt nok helt vildt umenneskeligt og disciplineret og kedeligt og sådan noget. Det vil jeg tro, fordi det virker sådan meget sådan nørdeagtigt. Men tit så går timerne bare, og man er så meget i sin tankeverden og i sin indre verden, kan man sige. Så set udefra, tror jeg egentlig, det kommer til, det kan virke meget kedeligt, og måske også lidt forbenet og lidt indet. For os er det jo ikke en straf, for os er det jo det, vi gerne vil. Når man lever tæt sammen i 25 år, som vi har gjort nu, så på et eller andet tidspunkt, så skal man også kunne rumme forandring i sig selv. Er det okay at male med? Det er okay. At nu kunne det også være fedt at prøve at arbejde noget igennem fra den ene ende og helt ud i den anden ende. Ikke? Og prøve at se, hvor kommer jeg egentlig selv hen, hvis jeg skal stå for det hele selv. Der kan måske også godt ligge det, at vi tør det nu, ikke? Altså, fordi det har været også lidt trygt, det her med at arbejde sammen. Man skal ligesom begge to være indstillet på at se sig selv som en ny indimellem. Det er lidt ligesom de der kaossystemer, vi arbejder med. Det er sådan lidt en parallel næsten, ikke? At tingene ændrer sig. Det er aldrig det samme. Og man er heller ikke selv den samme. Okay, jeg skal lige skrabe den lidt. Ja. Altså kunst, det handler om at overraske sig selv. Man kan nogle gange lave noget, så kan man sige, har jeg lavet det? Det er det, man søger, tror jeg, altså, når det er godt. Det synes jeg er det sjove. Jeg tror ikke, at der er sådan et egentligt budskab, noget jeg gerne vil fortælle, men det er mere sådan fornemmelser. Det er mere sådan, det er noget med stemninger, noget med, at jeg selv kan få en god fornemmelse ved nogle bestemte ting, ikke? Ved nogle. Og kunne man give den videre til nogle andre, jamen, så er det jo kun fedt, ikke? Altså. Fremtiden, det er jo, altså det er jo forandring. Vi kommer ikke til at beskæftige os med kvasikrystaller. Altså det er jo noget, vi har gjort i en årrække, ikke? Og før det gjorde vi noget andet. Så vi ligger altså ikke fast på sådan et eller andet bestemt felt. Når man først begynder på det, så tror jeg sgu, at man har gået i stå.